der i går skulle have været et stort smykt bryllup mellem to slægter, endte i 3 blodige drab og en afhugget hånd. Det var brylluppet mellem Peder og den smukke Adelus, der på gårsdagen endte i gråd og sorg. Vi formoder, at det var den hjemvendte broder Ebbe, som stod for drabene, da han skulle have været gift med Adelus. Ebbe tjente i kongens hirt og vendte hjem, da hans store brødre skulle giftes. Men Ebbe fik så en overraskelse, for bruden var hans forlovede, den smukke jomfru, Adelus. Rygtet siger, at Peder havde bildt Adelus ind, at Ebbe var død, og derfor var hun gået med til at gifte sig med ham. Men da Adelus så, at Ebbe stadig var i live, ville hun stadig gifte sig med Peder, og dette gjorde Ebbe vred og hævntørstig. Han trak sit skinnende sværd med højre hånd og dræbte først bruden Adelus, og derefter gik han ind i stenstuen til sin broder og slog ham uden tøven ihjel. Hans far havde desværre set drabet og var nu vidne til en frygtelig begivenhed. Så Ebbe trak igen sit sværd og stak sin far ned, som senere døde af sine kvæstelser. Hans gode moder prøvede at stoppe dette ved at gribe ud med højre hånd efter sværdet, men endte med at miste hånden i stedet. Moderen sørger meget. Hun har mistet sin gode husbond, sin ældste og visdomsfulde søn, den smukke jomfruelige svigerdatter, som var datteren hun aldrig fik, og værst af alt hendes højre hånd. Hun lever nu med sine døtre på gården og Koldbrand i armen. Ebbe rejste med det samme tilbage for at tjene kongen.